Flot. Og fart. Fint. Og land over. Ja, fart. Hold tempo, hold tempo, hold tempo, hold. Bliv ved, Mikkel, bliv ved. Kom, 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 kom. Og slut. Hurtigere. Hurtigere, Mikkel. Kom nu. To mere. Hurtigt, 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 kom. Tempo, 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 tempo. Tempo, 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 tempo. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Godt. Op med hænderne hele tiden. Hænderne på væggen. Yep. Kom, kom, kom. Kom, kom. Hele tiden. Stå af. Tænk dig op. Jeg bevæger dig. Kom hænderne op. Bevæg dig. Gang med
Kom Mikkel, kom nu, flyt dig. Kom og lav noget, det skal du ikke for. Flyt dig, ja, det er der. Kom, vi kører, kom, kom. Flyt dig. Bevæg dig. Bevæg dig. Du kan bevæge dig. Du kan flytte dig. Du har ikke været på den hele tiden. Husk din våben. Du er mange. Godt. Super. Og hænderne. Mikkel, flyt dig for dig. Se hvor unge du kommer ind næste gang. Kom så. Sådan. Sidste 10. Kom. Kom. Sidste. Ja. Godt. Stille og roligt starten, så du først ser, mærk du lige, hvad det er, du laver. Ja, det er fint. Ja, du kan godt blive inde i hovedet, det var bedre. Sådan. Og sidste nu, Mikkel. Så skal vi have en. Bang, bang. Så bang. Ja, endnu hurtigere på det sidste.